så kan vi sige velkommen til Gravet Hul og et nyt kort. Det er dejligt. Som jeg var ved at sige før, vi har fået et nyt kort på, og det er super lækkert. Og bare roligt til dem, der sidder derude og tænker, hey, kommer det gamle kort op? Det gør det på et tidspunkt. Men hvornår og hvor, det ved jeg ikke helt endnu. Det skal vi så lige have fundet ud af. Nej, det ser godt. Nej, jeg kan godt lide, når der er ordentligt baggrund her og sådan noget. Det skal ikke være sådan helt ude. men vi skal have fundet et ordentligt sted at bygge. Og vi skal lige sige hej til alle de dejlige mennesker, der sidder til den allerede. Der er Dansgaard, der er Nick MP 2G. Hey Rocker, Rasmus, Gamer Rasmus, Hey Cecilia, Bagur. Og FIFA Printtown, tror jeg, der står. Det så faktisk bedre ud før, wow. Nej, men jeg kan sgu godt lide det på den her måde. Det kan jeg altså. Det må jeg sgu nok ærligt indrømme. Men nu skal vi finde et ordentligt sted at bo, tænker jeg. Jeg vil godt sådan et lille stykke væk, tænker jeg. Det kunne faktisk være meget fedt. Sådan lige komme lidt væk fra det hele her. Ikke fordi det skal være så langt væk, men bare en lille smule, du ved. Kitty Davidson. Åh, Promek. Yes, endelig. Når du ser mig live, så er der den der. Bum. Sådan skal det også være. Sådan der. Så skal vi lige have noget... vi skal også lige have noget økse her, tænker jeg. Bum. Sådan der. Hvor mødes vi? På grinden for helvede. Nu skal vi lige ud og snike pike lidt på området herude. Det kan godt være, at vi skulle slagte en gris, så er det bare for sjov. Sådan der, så har vi da i hvert fald lidt mad. Og det er noget med tand, så han har været i gang herinde et eller andet sted. Men det er jo lige det der med at finde ud af, hvor det er, fordi jeg vil helst ikke, sådan, så vi bor lige op ad hinanden. Det vil være så dumt. Nu bliver det mørkt, mand. Hey, hvad skal der ske? Kom nu, du sov godt. Slap af for helvede. Hvad for en grill? Hvilken by? Det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke, mate. Jeg aner ikke, hvad det er for en by. Og hvad for en grill. Hvordan går det? Det går super, super fantastisk. Det går super fantastisk. Det har jo som sagt, det har været en lang arbejdsdag. Jeg tænkte... jeg var sgu ikke lige i humør til at filme en video, så tænkte jeg, at jeg skulle hellere ind og streame lidt. Det kunne være så hyggeligt. Så skal den da ikke dække for billedet, det skal den da ikke. Man skal kunne se mit smukke ansigt. Altså, så der kan være tekst over det hele, og der var et for, der kan jeg se. Og nu er jeg. Vi skal lige bruge dit uld der, tør jeg se det her. Sådan der. Så kan vi lave en seng nemlig, og så har vi bare styr på det pisse der. Så behøver vi ikke at tog rundt om natten og alt muligt crap. Er jeg tæt på tanser? Okay. Ja, men det er jo super. Bare så længe jeg ikke bor lige op ad ham, altså, så er det fint nok. Så vi ser, jeg tror, vi tager den udenom her. Det er nok det nemmeste. The cake is a lie. Lige præcis. Det er denne streams skjulte budskab. Sådan der. Okay, løgn. Damn it. Yes, det er den. It is all a lie. Men så tager vi sgu lige herover, og så tænker jeg lige, vi fjerner lige et par lag på den her lille ø her. Alt det her jord, der ligger her, så fjerner vi det. Fordi så har vi ligesom pladsen til, at vi kan bygge et ordentligt hus i det her område. Det bliver selvfølgelig ikke lige sådan en kæmpe... bygningen, vi starter ud med, det må jo ligesom komme, når vi ligesom har fået etableret os, så kommer det sådan stille og roligt. Men først så skal vi skal lige have lavet en seng. Det er rimelig vigtigt. Sådan der. Og jeg skal lige beklage, hvis jeg kan høre lyde udefra, men det er, der er sindssygt varmt derinde, så jeg har altså åbent vindue. Har man haft en god dag? Det kan du tro, Frederik. Det kan du tro. Det har været super hyggeligt. Dejligt. Jeg er så heldig, at jeg i denne her uge, der har jeg sådan en dejlig kort arbejdsuge. Jeg har lang weekend. Så det er bare super fantastisk. Sådan der. Vi skal også lige fjerne den her, kan jeg se. Fordi så er vi nemlig bare super duper klar til at give gas på at bygge et hus her. Du.
så lige plakaten bagved. Ja, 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 ja. The cake is a lie. Sådan skal det være. Der er små skjulte budskaber her på streamen. Sådan stille og roligt. Men nu fjerner vi lige et par lag her fra det her område her. Hey, Street Trend. What up? Og velkommen til. Så det bliver super lækkert her. Sådan der. Så har vi nemlig fået tømt alt det der. Og så kan vi gå i gang med at sætte op til noget hus eller et eller andet. Vi kan lige markere, hvor huset skal stå her. Jeg tænker, det skal egentlig ikke være så forfærdeligt stærligt stort, det her hus. Det skal bare være sådan en lille lækkert, lille designerdrøm her. Så det er nemlig godt sat, det der. Det er overhovedet ikke skævt. Første test om 3D-printeren kører. Damn, Promac. Har du fået fikset den? Det er sgu meget lækkert. Så skal der printes knive en masse. Se, sådan her. Og der, den skal stå der. Sådan. Jo, det er ham, David. Promic, det er ham med det vilde setup med de der skærme, der bare fylder en halv væg nærmest. Det skal vi se. Okay, vi har spawnet den vej, så jeg tænker lidt, at vi skal have noget hoveddør her foran. Og nu skal jeg jo lige se, vi siger tre sådan der. Så tre der, og så kommer der. Det kan vi ikke. Jo, sådan der, så kommer døren til at være der, så vi sætter den der. Så kan vi lige lave rammen til døren her. Den sætter vi sgu lige her. Sådan der. Er Gex også inde på serveren? Nej, lige nu der er det pt. Bare mig, der sidder herinde. De fylder kun 3,5 meter. Det var også meget, mand. Ja, mine skærme der, de fylder altså kun 3,5 meter, mand. Hvad skal der ske? Nu bliver det kræftet med mørkt igen her. Vi skal lige ned og sove her. Lav en fed terrasse ud over vandet. Det kunne faktisk være en rigtig, rigtig god dag. Lige at lave sådan et eller andet sted, hvor man kan stå og fiske, så man ikke skal rende rundt og lave alt muligt sneaky for at få fisk. Det kunne faktisk være lækkert. Ja, det var en god dag. Men nu skal vi lige have det her tilpasset her. Trackdown promotion. Tak for din host, mate. Skal vi se, passer det. Den der, den har fået. Nej, der er lidt galt her. Den skal stå der. Så den har tre der, ikke? Tre der, og så to her. Det kan den ikke. Jo, det kan den godt. Sådan der. Er det mig, der ser det helt? Nej, det ser fint ud. Super. Jeg skulle lige sikre mig, at det hele det spillede. Det gjorde det. Så nu skal vi lige have noget træ her. Dejligt. Vi skal lige ud og fælde noget træ. Vi skal lige være de største natursvin. Bare fælde en skov eller to. Sådan der. Bruno, hej så, velkommen til, mate. What is up, baby. Og velkommen til en hyggelig mandagsstrøm her fra min side af, hvor vi sidder herinde på gravt hul på et helt nyt kort. Det er dejligt, det er lækkert. Så vi kan komme i gang med nye udfordringer og nye ting og sager, fordi vi bare skulle køre lidt død i det, synes jeg. Og det er sgu egentlig rigtig, rigtig lækkert at få noget nyt på her, så vi ligesom kan give gas på noget nyt. Skal vi se, sådan her. Jo, den passer sgu dejligt. Natursvin, ja. Yeah. Det er mig. Hvornår der kommer Madpack?
Det gør der ikke, og jeg har også lagt en video ud på et tidspunkt. Jeg kan selvfølgelig ikke lige huske, hvad det var for en af videoerne. Men jeg havde på et tidspunkt her for 14 dage siden, hvad er det? 3 uger til en måneds tid tilbage, var jeg så uheldig, at jeg fik virus på min computer, og jeg måtte desværre reinstallere helt pisset. Og det betød desværre også, at jeg mistede mit Matpack-kort, jeg spillede på. Og i stedet for at ligesom starte forfra på den, så valgte jeg ligesom at sige, okay, prøv, så må vi bare stoppe den, fordi jeg kan ikke rigtig spille videre på den, når jeg ikke har kortet. Så der kommer nok ikke mere Matpack. Det skal du nok ikke regne med. Hvordan har du det, Dennis? Jeg har det dejligt, René Dahl. Altid. Altid dejligt. Det er altid rart at komme hjem efter en super, super lang arbejdsdag, hvor man bare har hørt på skrig og skrål for børn all day long. Så kom hjem, og så bare lige tænde computeren, så jeg tænder, og så bare begynde at streame og bare sidde og chille med det. Det er super fantastisk, altså. Jeg burde egentlig gå ud og spise, men jeg har et job, der skal passes her. Det er bare helt okay cool. Så jeg selvfølgelig ikke. Nu talte jeg selvfølgelig ikke, hvor mange vi var der, vi skulle bruge derovre. Hvad sagde den? Går du og giver min... Sku... Ah, brug mig. The Danish Bull, tak for dit follow, mate. Og velkommen til. Er der faktisk talt helt små børn, du arbejder med? Det er 0. klasses børn, de mindste. Det kan man godt blive lidt... Lille smule træt i hovedet efter sådan 10 timer. Så når man sidder der i bilen på vej hjem, så er der bare total zombie mode i øjnene, og man sidder bare totalt... Men så er det sgu rart lige at kunne komme hjem og så bare give gas på det her. Lige få tingene på afstand og bare chille og bare slappe af og bare hygge, og det er bare... Det er sgu lækkert. Så længe du bare får den chokolade med tudekiks, wow. Sådan der, det burde vi have nok. Det kan jeg love dig for, at René Dahl. Trust me, man. Så, skal vi skulle lige overlægge det sidste gulv her. Du. Måske jeg skulle lave en dør her et eller andet sted, tænker jeg lidt. Det kunne være en rigtig, rigtig god idé. Jeg også, så jeg slipper for at skulle udenom hele tiden. Jeg tror faktisk, at jeg skal bruge noget mere vand. Ej, hvor er det nederen det her. Ja, vi skal bruge noget mere. Hold nu op, mand. Skal lige have den her. Må jeg egentlig godt hente noget at spise? Det er bare helt okay cool. Det må du godt. Du har hermed tilladelse fra mig at tjekke ud i køleskabet, hente noget at spise, sæt dig ind til computeren igen og genoptage streamen. Rams 114, tak for dit follow-mail. Jeg vil ikke poppe den op, det tror jeg ikke, den gør. Jeg hørte den i hvert fald ikke. Men i hvert fald tak for dit follow. Nu skulle du høre her, grunden til, at Dennis Gamer ikke er på Hitbox mere, er fordi han ikke har betalt dumme bøde til Brumæk. Brumæk, det skulle vi jo ikke sidde og snakke om på stream, jo. Det må folk jo ikke vide, altså. Goddammit, altså. Hvad sker der så? Løber du bare for aftalen om at holde det tys-tys og alt muligt? Jesus fucking Christ, mand. Hvad skal der ske? Jeg er en kunde i dag. I er jo vores børns bedste venner og forældrenes værste fjender. Fedt at være legetøjssælger. Det er jo ikke engang løgn. Er Brumæk overrocker? Nej. Nej. På ingen måde. Han er bare præsident for afdelingen i Jylland. Andet er det ikke. Hvad? Hvad så tanser? Hvad skal der ske der?
Hey, The Danish Gaming TV. Velkommen til, mate. Er vist den eneste, som er rigtig rocker? Nej, bro, Mac. Tal til spammer. Nej, der. Oh my god, tænd så kom ind på serveren. Oh my god. Okay, nej. Oh my god, jeg forlader serveren. Farvel, server.